Point fra grundspillet. Derfor var kampen i Vojens vigtig. Det er mange år siden Esbjerg har været så tæt på en guldmedalje. Beklædningsindustrien blomstrer i Kolding. Der er ingen ledige syersker mere, og inden for de sidste par måneder er der kommet to nye systuer til. Vi slår dem. De er de bedste. Hvem er de bedste? Esbjerg. Det lykkedes for Esbjerg Ishockey Klub at få flået rødspætterne fra Frederikshavn, og det skete i en atmosfære, som man skal mange år tilbage for at finde. Esbjerg lider af ishockeyfeber, som stiger i takt med yndlingenes flotte resultater, og der blev sat rekord for dansk ishockey i flere år. Ikke færre end 3.617 ønskede at betale for at se Frederikshavn blive sendt hjem med et nederlag i tasken. Sejren på 4-2 blev grundlagt i anden periode efter en målløs første periode. Det sker her, hvor Esbjergs Carsten Vestergaard i kampens 21. minut scorer til 1-0 efter oplæg fra Erik B. Andersen. Frederikshavn kom sig dog hurtigt over chokket, og blot 2 minutter senere udligner Lars Christiansen på dette mål. Men Esbjerg havde fart på, og Frederikshavns udligning formåede ikke at ryste hjemmeholdet, som med den enorme publikumsopbakning fortsatte i et forrygende tempo. Det gav resultat kort efter Frederikshavns udligning, og det er Erik B. Andersen, som scorer efter forarbejde af den spillende træner Rick Williams til 2-1. Skudstatistikken i anden periode var 19-9 i Esbjergs favør, så det var helt fortjent, at IEK vandt perioden med 3-1. Esbjergs tredje mål faldt efter 35 minutter, og denne gang er Bent Larsen målscorer, mens Carsten Olsen blev noteret for assist. Frederikshavn var dog langt fra slået, og Esbjerg måtte kæmpe hårdt for at bevare føringen i sidste periode. Det gjorde hjemmeholdet på fortrinlig vis, men et kanonslag kastet ind på isen ødelagde rytmen. Kampen måtte afbrydes i flere minutter. I øvrigt var frederikshavnerne med rette utilfredse med, at tåbelige tilskuere kastede en turrevet papir ind på isen. Dommerne truede en overgang med at afbryde kampen, men gennem selvjustits blev vandalerne fundet og pacificeret. Spilafbrydelsen var åbenbart, hvad Frederikshavn havde brug for at få nerverne i ro, og her 10:48 tid smutter Frederikshavn Esben Nedermark elegant igennem og reducerer til 3-2. Nu var nerverne på højkant hos såvel Esbjergs spillere som publikum, og i forhold til tidligere i kampen var der nærmest påfaldende ro. Men 2:40 tid truede skøjtehallens tag med at hæve sig, da dette skete. Stig Nielsen scorer til 4-2 for hjemmeholdet, som dermed rykkede op på førstepladsen i ligaserien. Nu kan IEK tåle et nederlag i de resterende tre kampe, og alligevel besætte førstepladsen i grundspillet. Det vil betyde værdifulde 3 point som start på et slutspil, der tegner mere spændende end nogensinde. Og hvis nogen skulle være i tvivl om entusiasmen hos publikum, taler disse billeder. Danmarks bedste ishockeypublikum udbrød speakeren. Vi håber med ham, at de værste unåder er væk, så næste kamp kan gennemføres uden afbrydelser. Allerede førstkommende søndag skal EIK ud i en ny stor kamp. Det sker i København, hvor sidste års Danmarksmestre fra Rødovre er modstander. Sepp, når du nu engang holder op som træner. Nej, det er ikke noget at grine af. Nej. Altså, alt er klar i min hoved. Jeg sov på holdopstilling. Du ser, jeg sov på. Der Troels blev krøllet under kleine Jesper og Mads til sauerkraut. Jo, men altså, når du nu holder op, Sepp, har du så mulighed for at få et andet job? Ja, jeg har ikke taget helt afgørt kønsgerning endnu, men jeg tager en offside ad gangen.